Hej. Du må være Markus. Ja. Glad for at komme. Kom ind. Fornøjelsen er helt på min side. Hvad? Prøv at break the ice, story. Ja. Er du klar til en strukser? En strukser til røveriet? Røveriet? Det er vel derfor, du er kommet af det? Jeg tror bare, det var for at låne. Herefter. I aften kommer der en læs med danske penge ind i pengeinstituttet hen til hovedkvarteret. Og det er der, hvor vi skal... Undskyld. Hvad er der? Er der spisepause? Spisepause? Ja, de arbejder ikke så godt på at lave blodsukker. Jeg tænkte bare, du ved, så det bare bliver bedre. Koncentrer dig, tak. Ja, okay. Undskyld. Ja, fortsæt. Tak. Som sagt, det er der, hvor jeg har, at du skal stå klar henne foran hovedindgangen. Det lyder meget nemt. Selvfølgelig bevæbnet. Bevæbnet? Ja, selvfølgelig. Hvad ellers? Altså, du mener guns? Altså, jeg skal vide, at du er klar til det her. Jeg kan ikke bare lige sove på det. Hvis du giver mig et nummer, så kan du bare skrive i morgen, hvis det... Er du klar til opgaven? Ja. Ja. Joke, altså. Jeg har gjort værre ting. Altså, jeg har engang sådan sprunget en bombe og sådan noget. Altså, jeg er klar. Perfekt.